Hvad så YouTube? Vi spiller den der nye bane, der hedder Ascension. Ja, hvad så YouTube? Ja, jeg er Nora. Og jeg er Johannes. Og jeg spiller Shock Legend set. Og jeg har i forgårs, der fik jeg en mystery gift SKT til. Men nu prøver jeg lige Shock Legend. Det købte jeg på tilbud. Og Nora spiller LeBlanc. Man kan godt se, at Nora cool. I morgens skyld, hvis den bold, jeg sidder på, larmer lidt. Det lyder som en bruttelyd, men det skal I ikke tage af. YouTube, han siger bare, det er en bold, men han brutter. Det er fordi, han lige har spist en masse bønner eller sådan noget, springbønner, så brutter man. Er det ikke noget med det eller sådan noget? Ej, jeg kan ikke huske det. Lige meget. Det er lige meget. Det kan også være. Ej, jeg kan ikke huske det. Det er lige meget. Springbønner, mand. Det er lige meget. Springbønner. Prøv at se. Prøv at høre. Prøv at høre, larmer lidt meget. Den var stor, den der. Jeg vil skrive lidt med det. Vi sidder lige og drikker en lille energidrik hver. Nu er du sprøjtet ud over det hele, for helvede. Det er ikke med vilje, for helvede. Den der mus har Jakob, for helvede. De har Ute også, for helvede. Ja, for helvede, for helvede. Ja, for helvede er bare. Ham der Thunderfisk, han er. Og jeg har sgu da også det skin. Ja. Jeg vil lige ved at købe skin til LeBlanc. Men det... Ja, gad jeg ikke. Det var på tilbud til 260. Ej, jeg aner det ikke. Jeg havde ikke lyst. Ej, det var faktisk den for det. Så vi startede. Ja, så vi startede. På den. Nej, forkert side. Så starter vi med... Det har jeg bilsport der. Det tror jeg. Undskyld for min mus. The battle will begin in 30 seconds. Og jeg køber bare altid det her. Sådan her. Det er mega fedt. Man kan også mande, når man er her. Tricky, aren't you? Nej, jo. The battle will Du står ude for den. Ja. Der er sådan noget, I kan, ikke? Alle folk. Er det rigtigt, at det er bare sådan noget, jeg kan? Det er bare sådan noget. Ingen kan, bortset fra mig. Nej, jeg er den bedste her, ikke? Ja, det er måske lidt irriterende, at vi bliver holdt tilbage. Jeg tror, vi skal ned og hjælpe jer nede i borderline. Looks can be Vi skal være nede og hjælpe. Oh my god. Har du ikke lært, at man ikke skal dø i level 1? Eller level 3 af det? trust me. 4 så? Er de allerede i gang med at tage den? Ja. We are live. Og du skal bare stå stille og lade hende gå. Du skal stå stille, du skulle lave CHD-style. Hjælp Nora! For helvede Nora, hvor du blev. Jeg kan ikke gøre noget. Jo, du kan. Nej. Skal vi bytte? Jamen ikke lidt liv, nej. Jeg starter bare. Den her bane starter altid med. Jo, de føles. Det er lige meget. Nej, det er det. Nej, det var det, vi tabte på før. Nej. Nej. Nu kommer jeg. Og der blev Nej, fuck det. It's all smoke. Prøv at se om jeg kan. Double kill. Tricky, aren't you? It's all smoke and mirrors. Så er jeg også med. Så Ja, jo. Så nu åbner vi.
lige meget. Ja, kun Tricky. Okay, Fiora. Would I lie? Venter, lige meget. Oh my god. Au! Ej, de føler altså ret meget lige nu. Lige meget. Ej, hvor er det sket? Vi taber på det lige meget. Det er lige meget. Enemy rampage. Nej. Kan man ikke skifte hold et eller andet? Hvorfor står det ikke? De er allerede så småt i gang med at få den. Det Looks can be deceiving. den bliver så stor. Han er stor. Hvem ser om jeg mod ham der krokodil? Jeg er faktisk bare bange for ham. Det her også. Der løb run. Ja. Tak fordi Nej. Where next? I will see. hun ikke sådan her. Det er sagtens. Looks can be deceiving. Du skal ikke stå på det. Ja. Det er nu. Det er det, hedder. Nu skal du en ekstra dyr, og jeg kan godt tage en tur. Where next? Så han lige mit liv. Men du fik ham? Ja. Det gør jeg det altid, mor. Det gør jeg det altid. Nej. Nej, det skal Okay, det gør det. Oh my god. 10 mere damage. 10 damage, det er altså en del. Det var meget bedre til at tage den der. Nu vil jeg gå i Nu du skal lave COD snart, ikke? Nej, ikke dobbelt. For helvede nu. Prøv at se, det er sådan man dør. Der skal man skyde på den der. Du skal jump hen på den, fordi så skader den også. Galt dårligt. Ja, du skal bare løbe. Nu kommer vi. Prøv at løbe hen mod os. Ja, jeg kommer her. Og jeg kommer. Og de er skubbet af. Du er ikke mange stykker. Hjælp mig. Jeg er lille. Ja, dårlig. Silver grab. Nej. Nej, vi kan den igen. Ja. Would I lie? Nej. Og jeg lige i døden, hvis jeg... Those notes.
skal lege med mor. Jeg vil. Undskyld, hvis jeg er lige en lille bitte smule dårligere. Jeg er ikke dårlig. Og det er så samme dag, som vi optagede videoen før. Jeg It's har all smoke. en del videoer liggende på lager. Okay, nu kommer. Og jeg vil skubbes væk. Ej, ja. Nå, men de er skubbet. Okay, så tager de ham igen. Patience. De er noget aggressivt hold. Vi bliver nødt til at trulle ham lidt. Ja. Patience, son. Trollet. Trullet. Au. Han damer. Ja. Double kill. Kulikon. Amuse. Enemy double kill. Wow, han er ikke engang særlig stor, synes du? Ja, det synes jeg. Synes det ikke. Okay, jeg kan sagtens der. Easy. Where next? Bare lige højt. En abilities. Nu skal jeg trulle ham. Hvorfor skal han ikke straffe? Trust me. Oh my god, he was dying, ja. Double kill. Double kill. Jeg skal altså også lige begynde at have nogle kills. Good eye. Før der fik jeg en 8 nu-score. Sæt. Må ikke Så bøger, og It's all jeg havde det her spil. Du skal ikke dobbelt lige tilbage. Skal jeg redde dig? Og du skal lige tænke på, at du går op igen. shut down. Og vi tager den. Okay. Ja, men jeg gør også en skade på dem. Ja, sådan. Looks can be deceiving. Åh, han Jace. Damage. ja. Tricky art. Jace, du skal altså bare gå på. Ja, jeg står altså lige og tager nogle af dem her. Det bliver jeg nødt til. Skal du også? Skal han gå ind, mor? Han er ikke foran endnu. Og det er godt nok snart. Hvad? Han er godt nok snart. Ja. Snakker vi ikke om manden? Ej. It's all smoke. Hvem går ned i sådan i og tager den der med? Godt. Rampage. Patience. Jeg tror Shut down. Where next? lige skulle have haft et
Ouch! Ja, det var derfor. Kun derfor. Jeg havde mit ultimate. Oh my god! Pis! Nu kan du da købe noget. Nej. Den der ser ud stadig mere. Ja. Okay, jeg skal mere på Looks hinanden. can be deceiving. Jeg hader Amumu. Fik han? Ja, han er fik. Se det. Du bliver nødt til at drikke. Jeg synes ikke, han er big. Det kan godt være, han er på større, men han er ikke big. Han er fik, hvis Godt fyre på det. Vi fik 5 point for at drikke. It's all Vi fører faktisk. Fantastisk. Nej, ikke helt. Det er ikke det. Ikke mere. Nej. Ja. Når du tager den der, så looks can be deceiving. nu er det der. Where Så helt. Nej, jeg kunne ikke engang... Jeg tror ikke noget, før jeg var død. Endelig fik jeg ikke kød igen. Ja. Du må altså ikke få mere nu. Jeg fik stiv. Nu skal du bare væk. Hvordan vil du komme? De er bange for dig. Jeg laver en backdoor bagfra. Sindssygt damer. Men du var da også godt stiv, var det ikke? Jo. Nu er jeg svært. Men vi finder det at køre for os. Jamen, jeg må ikke dø, fordi du får 5 point. Champion. Ja. Så jeg må løbe lidt rundt og tage nogle nye. Jeg tror bare ikke, det er nye. Nej, jeg satser på noget andet. Også godt. Det er ærgerligt, at der ikke er nogen minions. Ja. Jeg går bare løbe rundt og tage nogle nye. would I? Så hvordan går det der? Og Jeg har... Nej. 11, faktisk. Men 11 øv. den optager mig ikke, bro. Nej, ikke ansigt. Godt. Det var her, hvor jeg skulle. Looks can be deceiving. Og du er ikke bolden. Patience, someone. Unstoppable. Double kill. Så er det nu. Jeg holder i noget tid. Nu skal vi bare vente. Nu skal vi bare sætte. It's Nu all spawner den snart nu. Gå ned på at tage den. Her, så spawner den. Jeg skal gerne have lidt hjælp på kontakten. would I? Men det er godt, jeg fik en. Og de deroppe. Jeg prøver at holde mig skidt og dræbe mig. Stadigvæk dem. Jeg laver Meget, får man meget. 522. Får man meget af det?
ultimate. Straf mig. Noget armor. Kan du ikke lige godt at tage den? Vi kan godt løbe den ned. Nu har jeg den. Jeg gør det. Nej, jeg gør det. Ja. Jo, jeg har fået 63 eller 66 eller noget. Kom. Ja, okay, nu vinder vi. Helt spartansk. Skål. Den der. Tager du den der? Så får jeg den. Fisk nummer. Han er en også. Wow, den. Wow, den. Ja. Hold du bare i skak. Au! Nej, de kan ikke nå det. Nej, det kan de ikke. Han skal bare tage den der. Ja. Gården. Ja, vi skal hen og have den. Hvor teleporter vi har? Nede på længden. Ja. Jeg skal bare have en lille små. Her. Vi skal bare sindssygt. Tak. Big Olaf, det var ham, jeg frygtede allermest. Vi skal bare passe på, vi skal bare have et kill. Jeg løber op og tager den her. Så mangler vi kun et kill. Looks can be deceiving. Okay, et kill. Go for it. Ja. Sådan. GG, så tager jeg stærk. Og jeg blev stor. Det gjorde vi alle sammen. Ja. Prøv at se mig.